Hey folkens, hvad så der? Lasmanden her. Og i dag, der skal jeg igen spille et gyserspil, jeg ikke har gjort rigtig længe her på kanalen. Jeg skal spille Five Nights at Freddy's. Og jeg kender desværre allerede en lille bitte smule til det her spil her. Og jeg begynder sådan lige så stille allerede for hjertebanken her nu, fordi at det her spil her, det foregår på visse præmisser og foregår på hvilke bestemte måder, som det er, at jeg som person ikke synes særlig meget om. Ikke at sige, at jeg har decideret forbi for det, men lad os i hvert fald sige, at der er det lige stille begynder at blive rimelig jumpy bare det her. Du skal nemlig arbejde hos Freddy Fazbear's Pizza, hvor de mangler en person til at have en night shift, altså sidde og kigge butikken om natten, fra klokken 12 om natten til klokken 6 om morgenen. Hvor der sker noget suspicious activity med de her robotter her. Så er der en telefon, som Natte ringer, som Natte gerne vil snakke med os. Som jeg kan se hernede i venstre hjørne, så har vi... Okay, der var kamera der. Som jeg kan se nede i venstre hjørne, så er der powerlift. Og så står der mange procent der, vi har tilbage. Og så står der ellers usage. Vi skal prøve at bruge så lidt strøm som overhovedet muligt, imens at der, at vi stadigvæk arbejder rundt omkring alle de her forskellige kameraer her, og simpelthen sørger for, at der, at robotterne de bliver der, hvor det er, de skal være. Og hvis det er, at vi opdager dem, så er det meget vigtigt, at der, at vi bruger lyset her ude i siderne. There is nothing to worry about. I mean, bare røv. Åh, for se det klamme ud. Ej, jeg bliver sådan helt allerede. Det er klamt. Åh, jeg har ikke lyst til at spille det her. Fuck, hvor er det klamt. Okay. Carpets have been replaced, blah blah blah. Now that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. Really nothing to worry about. Det kan høre små lyde. Det er creepy. It's a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and you need to show them a little respect. Right? Okay. A little respect. So just be aware, okay. The characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up, they get turned off. Free roaming mode. They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87. The bite of 87. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe. En der var det simpelthen blev bit af en af de her robotter her. Ej, det kan jeg slet ikke det her. Jeg bliver virkelig jumpy, jeg kan ikke slet ikke det her. Hvad? Ej, det er fandme ikke rart. Så med andre ord, du dør. Åh, mit hjerte, det hopper op og ned lige nu. Altså jeg, som sagt, jeg spillede Amnesia, sådan det originale, hele historien igennem. Masser af custom stories. Og så videre, men det her, det freaker mig virkelig, virkelig ud. Jeg begynder at stamme alt muligt, jeg kan slet ikke det her. Conserve power, okay. Med andre ord, lad være med at bruge for meget kraft. Dum idé at bruge for meget kraft. Og så eftersom at det naturligvis er første aften, så betyder det, at robotterne ikke er særlig aktive, og de derfor heller ikke bevæger sig særlig meget. Så derfor skulle jeg forhåbentlig kunne overleve første aften uden alt for store strabasser. Jeg håber selvfølgelig og beder til, at de her robotter her, de vælger at blive på deres plads, og de ikke bevæger sig på nogen som helst måde.
Det som jeg så kan se, som sagt, lidt som jeg forklaret tidligere, du skal kigge rundt på de her kameraer her, og robotten der hvis nok tænkt sig at komme tættere og tættere på en her. Når der så ikke kan se dem længere, så er du nødt til at tjekke her med lyset ude i sådan en vanes side, om der de er der. Og så frem til der de er der, så skal du skynde dig at lukke døren. Fordi eller så får de fat i dig. Og hvis det var, at du ikke kunne høre det popkaldet, så de her robotter her, de er ikke ligefrem sådan specielt søde og rare ved en. Og det er ikke en særlig god idé, at du lader dem komme tæt på dig. Nu er klokken gudskevel, for der var gudskelov allerede 3 a.m. Så og jeg har 64% strøm. 63, undskyld. Så det går vel okay. Altså igen, jeg sidder virkelig jump lige nu, og jeg sidder bare og snakker og snakker og snakker og snakker og snakker for sådan at prøve at holde sådan mine nerver nede. Det går bare ikke særlig godt. Ah! Okay. Den er fucking kylling, der er den ude nu. Okay, kylrylle er ude. Okay. Så kylrylle er ude og står der og hygger sig. Det er fair. Så har vi den der kanin her og en bjørn, og de hygger sig gevaldigt. Men ja, kylrylle står der og hygger sig. Oj. Det er mere det her med, at spillet her, det er så simpelt, at du kun kan rykke til højre, og du kan rykke til venstre, og du sidder herinde i det her rum her, helt alene, og sidder og hører de her små lyde her af nogen der bevæger sig af og til, og fis og møg, altså det virkelig paranoia på højeste niveau det her. Jeg kunne godt forestille mig, at Thomas fra Spilministeriet, han vil elske det her spil her over alt på jorden, efter der var, at jeg så hans reaktion til sådan det sidste gyserspil, der var, at han spillede inde på Spilministeriet. Så hvis der er Thomas på en eller magisk måde, ser med lige her lige nu. Jeg vil anbefale Five Nights at Freddy's til dig. Og ellers så synes jeg, at vi to skal spille det her spil her sammen til NPF. Fordi... Kylderulle er væk! Hvor er kylderulle? Kylderulle er ude i køkkenet og laver en sandwich. Ej mand, jeg sidder bare med de største, stiveste nipples lige nu. Der kommer kaninen! Der kommer kaninen, og folk skriver til mig på Facebook, på min mobil og alt muligt. Fuck, jeg har ikke lyst til det her. Hvorfor bliver musikken højere? Ej, jeg kan ikke lide det her. Kan vi ikke bare please stoppe nu? Kan vi ikke stoppe, imens adline er god? Hvor er kylderulle? Kylderulle er stadigvæk ude i køkkenet. Kylderulle, stop med at være ude i køkkenet! Kom ud, hvor der jeg kan se dig. Jeg gider ikke det der. Det er fandme nederen. NEJ! Kaninen er væk! Kaninen står der! Okay. Kaninen kommer tættere på. Det her, det er virkelig, virkelig nederen. Jeg har ikke lyst til at se kaninen. Kaninen står her! Fuck. Fuck mig og min stive fucking nibbles. Hvor er kylderulle? Kylderulle står angiveligt nok stadigvæk ude i køkkenet. Kaninus står ude i skabet. Jeg hører stadigvæk larm ude fra køkkenet. Og der er Freddy. Eller bjørnen. Jeg formoder, at han hedder Freddy, eftersom han hedder Freddy Fazbear, der står her. Jeg er bange for, at lige pludselig der dukker han bare op og sådan. Okay, nu er han der. Han står stadigvæk derude, man kan nemlig se det på skyggen. Okay, kaninen er der nu. Og man gider ikke det her, nu skriver folk også til mig på Facebook. Jeg gider ikke det her fucking lort her. Please be 6 a.m. Please skynd dig at blive færdig. Please skynd dig at blive færdig. Please skynd dig at blive færdig. Please. Ah! Yes! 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 Okay!
første aften ved Five Nights at Freddy's. Fuck ja, yeah, mand. Nej, vi skal ikke spille anden night. Vi skal ikke spille anden night nu. Stop. Hvordan stopper jeg det her? Der står hernede i højre hjørne, da den loader. Nej. Okay. Så jeg formåede at slå på en hel masse knapper på mit tastatur, og så formåede jeg så at ramme knappen, der var der optog fraps. Det ligger nemlig således, du kan ikke pause spillet, når det er, du endelig er derinde. Det eneste, du kan gøre, det er, at du kan klikke escape, og så lukker hele spillet ned. Bare sådan, puff. Men som det er, I kan se, så hvis det er, at jeg holder min mus hen over continue, så har jeg valgmulighed night number 2. Som det er, det kan begynde på en videre video. Jeg har valgt at fjerne det her koncept her med. Jeg vil gerne have så mange likes her, for da jeg spiller videre. Men det havde jeg, det her princip her, det havde jeg nemlig førhen på min Amnesia videoer. Fordi når at jeg bliver så skræmt som det her, så har jeg ikke med det samme lyst til at gå i gang med det. Jeg vil gerne have noget støtte for nogle andre mennesker. Og eftersom der ikke kan sidde nogen her ved siden af mig på nogen som helst måde, så vil jeg gerne have jeres støtte i form af et like på den her video her. Så jeg synes, at det er, at vi skal sige 200 likes, så spiller jeg Night 2 i Five Nights at Freddy's. Og jeg har tænkt mig at gennemføre nat nummer 2. Jeg har tænkt mig i hvert fald at prøve mere end en gang, fordi hvis der er, at jeg fejler, og hvis der er for game over, så prøver jeg en gang til. Jeg har i hvert fald tænkt mig at prøve at arbejde mig igennem det. Men lad os prøve at sige 200 likes, og så håber jeg ellers, at jeg tænker at skrive dernede i kommentarfeltet, hvad det var, at I synes om noget mere gys her på kanalen. Nu synes jeg også, at jeg kan få nogle ret gode resultater på grund af det webcam, der er, det har, eller det webcam, der har, det kamera, der er, jeg har lige nu, plus det dejlige mikrofonudstyr, der jeg har. Men som sagt, 200 likes, så fortsætter jeg, og ellers så naturligvis skriv ned i kommentarfeltet, hvad det var, I synes. Like. Husk naturligvis at abonnere på min kanal for at få en notifikation, når der lægger næste afsnit ud, så frem da jeg får de her 200 likes her. Og ellers, så er der ikke så meget mere andet at sige, så pøj pøj, folkens. Lasse, jeg har lige nu pludselig, men jeg fik aldrig nogensinde lov til at nede i kommentarfeltet, hvad bide i dig. Husk synes, at det er blevet fast. Nej! Du vil så sige, at du har brug for hjælp i stedet for! Og ikke bare skrige! Ja, og jeg er kun ét liv lige nu. Undskyld mig mere, sagde jeg. Jamen, du sagde mere tydeligt. Love, let, I'm gonna flip, say it.